Optager den nu, ja. Så har vi lige surstrømning. Eller du er nødt til at så køre den rundt, jo. Det lugter sur røv. Ej, det lugter noget der. Det løber ud over bordet, der kommer der en lugt, mand. Ej, for satan, det lugter grimt, mand. Nøj. Det lugter sur røv. Ej, det lugter værre. Jeg tror faktisk, det var værre. Ej, jeg tror faktisk, det var værre. Jeg prøver, du går derover, og så lugter det. Prøv at stikke snuskaften i. Jeg Jeg prøver synes det. ikke, det er galt. Det synes jeg virkelig ikke. Det synes jeg selv ikke. Det er ikke en af de rigtige, dem der er. Jo, der. Nej, jamen, jeg flytter mig. Nu skal I smage en, og så se, Allan. Du er... Allan, du får en bajer af mig i aften, hvis du har det stik der. Det er så kraftigt med den hele. Nej, bare bil. Jeg ved ikke, hvad jeg er mest ulækker. Han brækker sig med en fisk her. Oj.